Hvad så min video lige starter, skal huske at sige, der er op til 70% rabat ind på antisemter.dk lige nu. Det gælder musemåtter, det gælder skoletasker, det gælder backpacks, det gælder undertøj, det gælder pigeundertøj, det gælder det hele. Hop ind på hjemmesiden lige nu, kæmpe udsalg, kun her i weekenden, mand. Giv den gas, nyd videoen. Står du og skal køre til grænsen i din splinter nye elbil? For ligesom mig, så har mange andre også været ude og købe en lækker ny elbil. Specielt jeg har købt en Tesla Model 3 Long Range 2022 model, og rigtig mange har været ude og købe en ny elbil. Og der er det store spørgsmål, kan man køre til grænsen? Masser af sodavand, det kan man godt, for det er det, jeg gjorde. Jeg har lokalisation i Aalborg, Nørresundby, og jeg har en 300 km lang køretur ned til Flækgård, købe ting, inden jeg nu skal med hjem, og så tilbage igen. Og det skal jeg gøre i en elbil. Det jeg ligesom gjorde, da jeg skulle køre afsted, det var, at jeg dagen inden, der ladede jeg min bil til 80%. Og det er fordi, at jeg egentlig godt vil passe meget på batteriet, som jeg kan. Egentlig så siger de der ladeguides der, at når man kører de her lange ture her, som for eksempel når man skal køre til grænsen, så må man gerne lade den til 100%. Men i dagligdagen skal du kunne lade den til 80%, fordi batteriet har ikke godt af at blive ladet til 100%. Men det valgte jeg at sige, fuck det. Man kan supercharge på vejen. Alt er godt. Vi kørte med 80%. Så jeg kørte fra Nørresundby ned til grænsen. Det er cirka 300 km. Det kørte jeg med 80% på batteriet. Jeg tænkte, okay, vi skal også sørge for at skulle komme hjem igen, fordi der er nemlig ikke så mange supercharger nede ved grænsen. Det kommer jeg ind på lidt senere. Så jeg kører med 110 km i timen hele vejen ned. Der er 130 zone også. Jeg kører stadig 110. På vej ned til Flækgård, der havde vi også et lille stop forbi Hedensted, hvor vi lige var forbi en Sunset og lige få en lille bid mad, fordi at det skal der til, når man kører sådan en lang tur. Med at bestille en snackburger, kommer fandme ikke galt i byen med. Det her med folk, der tror, at det er mega besværligt at lave de her supercharges og lade, når man er afsted, det er ikke så slemt, fordi man skal alligevel ind og handle, eller du skal ind og have noget mad for eksempel. Det skulle vi også på vejen hjem. Det er egentlig ikke det store problem. Vi ankommer til Flækgård med 16% på batteriet. Det er egentlig nok til at komme tilbage til Danmark igen også. Og så lige lade ned i Sønderjylland. Men vi valgte at lade ved Flækgård, fordi at jeg har nemlig et abonnement, som gør, at jeg kan lade alt det jeg vil for 800 kroner. Jeg har abonnement hos Clever. Og fordi jeg bor inde i Aalborg, og jeg bor inde i byen, så er det nødvendigt at så have det her offentlige ladenetværksabonnement. Fordi at der for det første åbnet en kæmpe supercharger 5 minutter fra hvor jeg bor. Det her offentlige ladenetværk er jeg ligesom meget afhængig af, ellers så skal jeg lade on the go, og det koster kassen. 800 kroner om måneden har jeg allerede tjent sig mere end rigeligt hjem, hvis det var ligesom bare skulle lade on the go. Men nede i Tyskland, der lader jeg for 25 kroner, cirka. Jeg lader omkring 7-8 kWh, og det er lige nok til at komme fra 16% op til cirka 24%. Jeg har i den her bil her, der har jeg pakket lige omkring 10 kasser sodavand. Der er noget blandet øl og sodavand. Det var ikke så meget igen. Vi kunne godt have mere, men nu tænkte vi også, at det meste af det sodavand her, det kan kun holde et halvt år. Så det er ikke fordi, man skal, og vi er kun to personer, der bor i lejligheden, mig og min kæreste. Så det er ikke fordi, vi skal fylde den helt meget op. Og så kører vi lidt snold og lidt blandet. Det er nok cirka 100 kilo-ish i lidt lækkert til ganen og alt muligt andet fedt. Det er ikke meget mere væsentligt, hvis der du har en ekstra passager med. Så det er ikke fordi, det er så meget igen. Men der er jo lidt i forhold til, hvor meget du må have med, fordi når det er en elbil, der er så tung, så er det faktisk også begrænset, hvor meget ekstra lastevne du må have. Så du må for eksempel ikke fylde bagsæderne op med 3 fuldvoksne mænd, og så fylde hele bagagerummet op med bajer. Selvom det er fedt, og selvom I skal ud og slås på et eller andet stadion i weekenden, så kan I ikke det. Skal I sørge for at sende en kammerat derned, og så fylde bilen op med øl. Det må jeg godt. Men vi har 24% på bilen. Vi skal tilbage til Los Danmark. Og det jeg rigtig gerne vil, det er, at jeg vil gerne til en ladestation, der har et spisested, og som har en Clever ladestander. Det tætteste sted, jeg kunne finde, der havde det, det var i Fredericia. Der har de her superchargers, plus de har Sunset, McDonald's osv. Så vi skal nå fra grænsen 100 km op cirka til Fredericia. 100 km, det kan vi lige præcis køre med 24%, fordi da vi ankommer til Fredericia, der har vi 2% på batteriet. Vi har 10 km estimeret, står der. Og det gjorde vi altså også kun fordi at vi kørte 90 hele vejen. Der var faktisk også noget uheld på motorvejen, hvilket gjorde, at vi var nødt til at stå stille midt i trafikken, og det gjorde også, at aircondition og skærm og alt, hvad der holder bilen i live, de ligesom også sad og tappede strøm uden at rykke os fremad. Ja, vi havde også lavet endchat. Kan I gå ind og se, om der er nogle rapporter eller et eller andet med ulykker? Men vi ankommer til Fredericia, og vi sætter bilen til ladning. Alt er godt. Vi stod og svedte lidt på panden, men det var også en sjov udfordring. Ankommer med 2% strøm, sætter den til ladning med en supercharger. Vi lader uden at forvarme batteriet. Der lader vi med 110 kW. Og det er faktisk rigtig pænt, fordi hvis man lader en Tesla, du kan ikke forvarme batteriet manuelt. Du skal sætte det til en supercharger, eller en anden form for charger, som bilen genkender. Mange af de Clever-ladere, der er rundt omkring, hvor jeg bor, har bilen slet ikke opdaget findes endnu. Så superchargerne kan den slet ikke se, dem der er heroppe i Nordjylland, de fleste af dem. Faktisk ikke hverken den ude ved Bilka, heller ikke den ude ved Sundby. Det kan kun genkende den nede ved Haverslev, som ligger imellem Hobro og Aalborg. Men uden at forvarme batteri, 110 kW. Den kommer sikkert op på 170 kW, og så trapper den ligesom langsomt ned, i og med den får mere strøm på. Og vi sidder inde på Sunset og spiser lidt mad. Vi er der cirka 25-30 minutter. Der kommer lige det præcis tal op her, fordi at vi streamede hele den her proces her, hvilket var ret sjovt. Hvor følgende jer derude, I kunne følge med. Hele den her rejse her og vores rækkeviddeangst og så videre. Hvis I godt kunne tænke jer at se mig stream, så streamer jeg faktisk lige nu, hvor I ser den video her. Eller ikke lige nu, hvor jeg ser en video her, men jeg sidder og optager den her lige nu på stream, fordi jeg stadig går offline, jeg optager det her selv samme dag. Så hvis I gerne vil se min Twitch-kanal, står den lige hernede.
Men ja, cirka 25-30 minutter, så går vi fra 2% op til 66%, og vi kunne godt lade op til 80. Det vil tage 10-15 minutter ekstra. Er det det værd? Nej, fordi jeg skulle alligevel hele vejen op til Aalborg. Og vi ender i Aalborg fra 66% ned på 13%, cirka 210 km fra Fredericia til Nørresundby. Det er 53%, hvilket er faktisk ret pænt, fordi at estimeret, så kan long rangen køre lige over 400 km, hvis du lader, hvis du bare bruger den, som du bruger den. Hvis du kører den rigtig pænt, så kan du sagtens få den op på 450, hvis ikke 500 måske. Så skal du også køre 50 hele vejen. Men er du ren landevejs maniac, så kan du godt det. Og det var 15 grader. Rigtig god forårsdag. Faktisk en af de bedste forårsdag, vi allerede har haft i 2023. Så det var mega lækkert, og der var god sol og god varme og så videre. Så den har haft de helt rigtige conditions. Der var meget medvind, der var lidt mere modvind, da vi var på vej hjem. Så det var egentlig min tur frem og tilbage for grænsen. Kunne den have været lidt nemmere, det kunne den godt. Hvis jeg nu boede i, kan man sige, hus, og jeg havde en lader derhjemme, hvor det var, jeg ikke var afhængig af det offentlige ladenetværk. Det offentlige ladenetværk bruger du jo egentlig kun, når du er ude at rejse. Hvis du kører frem og tilbage på arbejde, og du bare pendler, så det er ikke sådan helt vildt nødvendigt, fordi så kan du godt komme til arbejde og tilbage igen på den samme ladning, og så lade om natten, og så lade rigtig billigt. Så bruger man så Tesla Superchargers, eller der andre offentlige ladestander, hvis der du er på farten. Og der var en i Åbenrå, den kunne sagtens have lavet ved. Der er også en i Kliplev, som også ligger meget tæt på grænsen, kunne jeg også sagtens lade ved. Kolding kunne jeg også sagtens lade uden nogen form for rækkeviddeangst eller noget som helst. Så det er kun fordi, jeg valgte at gøre livet svært for mig selv, og så lade med Clevers offentlige ladenetværk, hvilket var rigtig ringe i Sønderjylland. Der var en Supercharger, og det var en, 50 kW måske, et eller andet helt mærkeligt sted ude i en mærkelig by. Der var ikke en i Åbenrå, det skal jeg bede om. Og det tætteste, der var, det var så Fredericia eller Vejle. Når du får Vejle af og gerne frem og tilbage, hvis du passerer grænsen, skal du i hvert fald 50% på, tænker jeg, inden du kører over. Så kan du godt komme hjem igen, samtidig med, at du kan nå at finde supercharger på vej tilbage. I hvert fald, hvis man gerne vil have mad samtidig, fordi det er jo det, problemet var med mig. Det var, at jeg godt vil have en bid mad, samtidig med, at jeg lavede den. Eller så går du sidde og se Netflix eller et eller andet mens. Det kan man også godt. Hvis du ikke er sulten, så er der ikke nogen grund til at gøre det. Så er der også lidt flere muligheder. Men jeg har lidt bemærket, at samtlige superladere i Danmark har en Sunset. Jeg ved ikke hvorfor, men det er fucking smart. Og jeg har også i den anledning købt et Sunset abonnement. Fordi det er fandme genialt, hvis man spiser så tit derinde. For det har jeg aldrig gjort efterhånden. Jeg har også sparet 300 kroner. Kæmpe worth it. Den her video, det var hverken reklame for Sunset. Det var heller ikke en reklame for Clever. Reklame for Superchargers eller Flick eller noget som helst. Det var bare en video, hvor jeg godt lidt vil fortælle om den proces, der er i at køre de her lange ture her. 300 km. Ned til grænsen og 300 km tilbage. Det mest spændende er jo så, hvordan er brændstoføkonomien på den tur her? Fordi jeg har det abonnement her, der koster 800 kroner om måneden, jamen så den her tur her har jeg bare valgt at bare hoppe ud på, fordi den har jo ikke kostet mig noget ekstra. Jeg vil uanset hvad stadig betale 800 kroner for al den strøm, jeg bruger på Clever den måned her. Der er godt nok noget energitillæg, men nu er vi lidt på den anden side af energikrisen, og den har faktisk været på 0 kroner i sidste måned, og den ser også ud til at være 0 kroner her i april måned. Clever, de har nemlig sådan en smart app, hvor der er, man kan tjekke det hele på. Man kan allerede se her, at jeg i det her år her, eller bare den her måned, der har ladet næsten 500 kW. Timer. Det har jeg allerede lavet. Den er ikke talt det med i dag. Så jeg har formentlig lavet omkring 550 kWh bare i april måned. Vi snakker den 19. april i dag, hvor jeg optager det her. Og energitillægget for april, det er på 0 kroner. Så 800 kroner for at køre 2-3.000 km den måned her. Det synes jeg, det er rigtig pænt. Kunne det været billigere? Ja. Hvis man har lader derhjemme, så måske. Men eftersom jeg ikke har det, så er det der, vi kører med. I hvert fald, det var alt, jeg havde for den video her. Hvis I godt kunne tænke jer at se flere videoer omkring min bil, så husk at smide et like på den her video her. Smid en kommentar, og så husk at subscribe til kanalen for flere videoer om Tesla i fremtiden. Så ses vi i min næste video. Ses.